Frems sejr over Lyngby betød, at Brøndby kunne tilbageerobre førstepladsen. Kravet til Morten Olsens tropper var en sejr i Aalborg over AaB, som havde 7 spillere på skadelisten. Og derfor blev det, som ventet på Brøndbys præmisser, stort set hele vejen igennem. AaB's dårlige helbredstilstand, sådan generelt, gjorde ondt. Og samtidig spillede nogle af Brøndby-spillerne op til deres absolut bedste. Erik Rasmussen for eksempel var i hopla, her med nummer 7. Først den ene vej, og så den anden vej. Men ingen til at afslutte inden foran målet. Igen skal vi se, hvordan bolden arbejdede i Brøndbys varetægt det meste af tiden. AaB'erne stod meget naturligt langt tilbage på banen. Og Brøndby startede forsigtigt, men efterhånden fik de presset AaB'erne baglæns. Aflevering fra Lars Olsen, og bolden havner hos Erik Rasmussen. Genial aflevering. Indenom der til Brian Jensen, men igen knep det med afslutningerne. Mod slutningen af en moderat første halvleg kom dog denne. Bent Christensen til Frank Pingel, der spiller sig selv med hovedet og hele flugter. Flot nok, men ingen scoring, og vi går til anden halvleg. Så kom dramatikken for de 10.700 fremmødte og et par herlige mål. Se bare her. John Faxe Jensen, og det er Ronny Egelund. 1-0 efter bare 3 minutter. En fuldendt fuldtræffer fra 18-årig Ronny Egelund, hans første i denne sæson. Aflevering med brystet fra John Jensen, og der kommer Egelund ind i billedet. Og så det dramatiske højdepunkt med alle fodboldspillets unåder. Det er blot 1 minut senere. Kim Christofte. Og så lidt højt løftet ben, og der kommer Kim Sand i klemmen. Og advarslen gørs der klar til John Jensen. Men se så til højre i billedet. Der kommer Søren Larsen og venter John Jensen om kulden. Får det igen 2 gange højt løftet ben. En gang Kim Sand i klemme. Og så lidt gengæld over for John Jensen, som nu står over for Kalle Fasius og en spytklat. Der. Og så Søren Larsen, der bremser John Jensen. Ud, siger dommer Svend-Erik Christensen til OB Søren Larsen. Men John Jensen slap med et gult kort. Uværdigt over hele linjen og en hadsk atmosfære resten af vejen hjem. Men vi går videre til noget mere opmuntrende, et mål. Og igen Erik Rasmussen, der starter det hele. En ren perle. Der Frank Pingel højt til værs. Og 2-0, og den må vi have en gang til. Samtidig med, at vi fastslår, det blev 2-0 til Brøndby. En absolut fortjent sejr mod et OB-hold, der er i modvind i øjeblikket. Afleveringen fra Erik Rasmussen ind til Frank Pingel, og til sidst får vi John Jensen om dagens drama. Synes du, udvisningen af Søren Larsen var korrekt? 100% korrekt. I studiet hos TV2 Nord i Åbybro har Mogens Jørgensen OB-holdet på besøg. Ja, Søren Larsen, John Jensen siger, at udvisningen var korrekt. Er du enig med ham i det? Ja, det kan jeg ikke være uenig med ham i. At han så skulle have været med på grund af den spøt, at han giver Kalle i hovedet, er en anden sag. Filmer han ikke lidt? Han spiller på det, og det ville jeg også have gjort i den situation. Vi kan lige prøve at se situationen, der kommer her. Prøv lige at kommentere, hvad der sker. Så på det tidspunkt, der har Kalle fået spytklatten, og jeg løber ned i Mufti. Jeg ser, at han spytter Kalle i hovedet, og da jeg er 2 meter fra, der op der John Faxe er kommet, så han tager 3 hurtige skridt hen mod mig, så vi ikke kan undgå at løbe sammen. Og det gør vi så, han falder ned. Og det her, det betyder vel 2 spildags karantæne? Ja. Og det er jo det, man siger, du er ude af landspokalfinalen. Det er der nok ingen tvivl om, at et rødt kort direkte giver 2 spil. Altså, det er bare ærgerligt. Og det sagde altså Søren Larsen. Men nu ser det ikke for godt ud med en karantæne til Søren Larsen, og måske 6-7 stamspillere skadet. Nej, vi er inde i en tid, hvor det er svært for os at holde sammen på holdet, og derfor spiller vi på nogle betingelser, som der ingen af os, der ønsker, og ingen klub kan ønske. Men ud fra de betingelser, vi har, der synes jeg, vi gør det utrolig flot. Også selv i dag synes jeg, at vi er tæt på at kan komme i nærheden af point, hvis tingene udvikler sig rigtigt. Og nu er der sådan en meget vigtig kamp på søndag i Aarhus. Ja, altså vi kigger kun ned af, og vi skal i hvert fald have 1, måske 2 point, så vi skal til AGF og forsøge at få de der det ene eller de 2 point, vi skal have. Og nu har vi for første gang 4-5 uger en hel uge til at begynde at samle lyst til at spille igen, så jeg tror på, at vi tager til Aarhus og får point dernede. Tak skal du have. Og altså masser af dramatik på både på og uden for banen på Aalborg Stadion. 10.000 tilskuere, og de var ikke helt tilfredse med blandt andet landsholdsmålmand Peter Schmeichel. Ham har vi liggende her. Og nu skal de bare se løjer. Der kommer der nemlig en bananflyvende ind på banen.
Og nu skal vi altså lige prøve at høre her. Goddag. Se, jeg har gået og samlet jeres hemmelige våben op ude på Aalborg Stadion i dag. Det får I vel nok brug for. Hva? En banan? Ja, det får I nok brug for søndag, hva, drenge? Søren, det var ikke nogen god dag for dig i dag, hva? Man har hørt, at der er nogen, der går over til Faxe. Men du går jo bare til Faxe. Det kan jo nok blive en kold dag på søndag, hva? Jamen, du skal sidde udenfor hele tiden. Derfor har jeg taget en frakke med til dig, så du kan holde varmen, min dreng. Det var i orden. Poul Erik. Det bliver en svær dag for dig, hva? Ja, du mangler jo en mand på holdet. Du skal sgu ikke være så bange for dem der fra AGF. Det minder mig om, at her i foråret, der kom jeg forbi AGF's træningsbane nede i Aarhus, ikke? Og der gik en hel masse AGF for, og de gik og lagde kartofler. De lagde kartofler på en fodboldstadion. Og så kaldede jeg en af dem hen til mig, og jeg tror nok, det var ham Stampe, for han stod hele tiden sådan og stampede kartofler ned. Og så sagde jeg til ham, vil du være Stampe? Hvordan kan I få det til at fungere, når nu kartoflerne sådan begynder at skyde, og I skyder og dribler osv.? Så sagde han til mig, Mathisen, sagde han så, Mathisen, det er den eneste måde, vi kan finde ud af, hvilken række vi spiller i. ved du, hvad jeg tænkte på, Bolledreng? Jeg tænkte på, hvad man lidt ældre spiller på holdet, hva'? Jeg har spillet på Jørgen Revins første hold i utrolig mange år. Jeg er en vægtig god sweeper. Og du er i form? Ja, jeg er i form, ja. I lige måde. Ja, det slips, det ligger sgu godt. Ja. Jeg ved, hvad jeg tænkte på, Poulmann. Jeg tænkte på, det der AB. Kan det stå for andet end Aalborg Boldklub? Kunne det ikke stå for All Boys? Også lige på en stund. Ja, og det var altså Per Pallesen, der er i gang med Jørgen Revyen deroppe.